That's cool, unge mand. Det smager godt, mand. Ja. Jeg er meget spændt på, om de har min yndlingsret derinde. Er det en Iron? Det er eddermame lækkert, det her. Må lige lave lidt SD-fokus på den der. Pizzagabet i København, det er virkelig det er bredspektret. Ja, det fordi der er alt fra den tyrkiske lokale ude i forstaden, som vi alle sammen. Altså, jeg er født og opvokset i Farum, hvor jeg tror, jeg talte til, der var en 10-12 pizzerier, da jeg var barn, ikke? I en by med 18.000 mennesker. Jeg ved ikke, om det siger mere om Farum, end om standarden, men i hvert fald så er der alt fra den tyrkiske pizza til den super lækre italienske pizza til hipster-pizzaen. Altså, der er simpelthen så meget forskelligt, ikke? Og lad os se den der, mand! Her er vi jo sådan tilbage til at have meget mere pizza-følelse, ikke? Ny dag. Vi står herude foran Tribeca. Ah. Det er altså en helt stor pizzadag i dag. Jeg har jo i mine unge dage stået på pizzaovnen på et hotel i Whistler i Canada i en 3-4 måneder og lavet dej hver evig eneste dag og stod dem rundt og ind i ovnen og sådan noget. Det er skide sjovt. Det er jo ligesom at cykle, det der. Ja, ja. Altså, det skal jeg kunne i dag. Det skal jeg kunne. Altså, vi er jo oppe i den relativt dyre pizzaklasse her, ikke? Til op til 150 kroner koster sådan en. Men vi skal finde den bedste. Den skal være fucking god, altså. Er det den helt tynde, sprøde, eller hvad er det, vi går efter, ikke? Jeg havde jo en fantastisk aftale med min gamle pizzamand, når vi kom hjem fra byen efter, da vi stod i lære, ikke? Hvor man lige kunne komme ind der, og så rullede han bare ud, og så smed vi bare selv fyld på der i vores brænder, ikke? Hvor fedt. Så altså, det kunne godt blive sådan en god stor bunke. Ja, der kunne det altid for meget på. Alt for meget på, ikke? Pænt goddag. Hej. Velkommen. Hej. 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 Er det dig, der har stedet? Det er mig, der har stedet. Det er dig, der har stedet. Ja, ja. Hvornår er I åbnet? Altså, spørger du om Birgen Pizza Lab, ja. Så er det 5 år siden. 5 år siden? Ja. Og starter vi Tribeca, så er det jo tilbage i 07. Okay. Ja. Og kan du ikke lige prøve bare lige sætte et par ord på, hvad katter du har i også? Ugly Dog og sådan nogle ting? Jeg kan fortælle dig sådan lidt, hvorfor det egentlig endte med pizza. Fordi i virkeligheden har jeg en baggrund som kok. Ja. Og der startede vi inde ved siden af i 2007. Ja. Og så kom finanskrisen der i 2008, og så kunne jeg jo godt mærke på, at vores gæsteantal og omsætning til sådan faldt. Så vi købte en pizzaovn for at finde noget, vi kunne sælge ud af huset, og noget, vi kunne tilbyde til en lidt rimeligere pris. Ja. Og så da muligheden kom herinde i 2017 for, at vi kunne udvide, så gjorde vi det, og så rykkede vi pizzaovnen herind. Ja, det er den samme pizzaovn, som nej, vi købte dengang? Nej, det er det ikke. Nej, den ser også, det er en ordentlig monster. Ja, vi havde en elektrisk før. Ja. Sådan en. Klassisk med sådan 2 glaslåger. Ja. Ja. Det kunne også være, at du lige skulle tage os igennem Ugly Dog-projektet. Det er jo det var en god ven, jeg havde, reklamemand, som hjalp mig lidt hernede, som lavede noget for Ugly Dog. Det var sådan set lidt derfor, det endte med pizza og øl. Ja. Fordi pizzaen, du tænkte vi, okay, den er fin nok. Hvad er godt til pizza? Det er øl. Og jeg kender Ugly Dog, og skal vi ikke prøve at tage en snak med dem? Ja. Og så er det jo blevet et collab. Vi har jo ikke vores eget bryggeri. Nej. Men vi har et samarbejde med Ugly Dog. Så alt vores øl bliver brygget på Fyn hos Ugly Dog. Ja. Okay. Og så kommer det igennem det store system derinde. Ja. Ja, det kan I godt gå ind og kigge på. Ja, tjekket, ikke? Så er der lavet sådan noget nyt smart noget her. Og her bliver det sådan lidt hyggeligt at se på. Men det er sådan noget, der hedder Beer Boys. Ja. Og når de så løber tom, så lukker den med hjælp af den kugle, der ligger her. Så du står ikke og hiver en masse luft igennem slangerne. Ah, okay. Den cutter af med det samme derude. Og så går du egentlig bare ud her og skifter for station, og så trykker du på, og så er der flow igen, ikke? Åh, det er fandme sgu da smart. Så er der heller ikke meget, der går til spil. Og man kan sige, står du med en kø, eller det har vi jo tit, og det skal gå lidt chipped, så ved vi jo alle sammen. Jeg tror, vi har stået med havefesten derhjemme, hvor fadelsanlægget drillede, ikke? Der er simpelthen ikke noget værre. Ejeren af Tribeca, han var jo rigtig gammel branchemand, ikke? Jo, fuldstændig. Altså, man kan godt se, han har været i branchen nogle år. Mm. Han kender til god service, han kender til gode produkter, og altså, han osede bare af restauratør, ikke? Og Marco, hvad for en type pizza er det, I laver? Jamen, hvide mel og fuldkorn. Hvad er det, der gør jeres pizza bedre end alle de andre? Vi laver 2 dage før, hvor vi ligger i køleskabet i 48 timer. Så det ligger 8 og kolde hæver? Ja. Ja. Og er det din opskrift? Ja. Hvor er du oprindelig fra? Ja, jeg arbejder i Italien i 3-4 år, og så efter, jeg arbejder herinde i 11 år. Okay. Noget af det, jeg var mest op at køre over, altså, det var den der mozzarella-skuff. Den kan mig simpelthen bare... Man har lyst til at have den i natbordet, ikke? Ja, jo, fuldstændig. Oh my God.
ikke? Det er fedt nok at have en mozzarella-skuffe, hva'? Ja. Det kan jeg alligevel ikke lave. Sådan kan man også have hjemme i mit køkken. Mm. Det er også noget af det, som vi... Altså, det der med, at man ligesom... En pizza bliver lavet, og så i gamle dage, så tog man den ud og så ud, men bare nu man er jo sådan lidt mere inde i den der, hvor man sådan, du ved, laver bunden, og så friske ting ovenpå, så du har den der bagte bund af ost og pizza, det vi kender så godt, og så lige nogle friske krydderurter, eller rucola, eller hvad det nu kunne være ovenpå, ikke? Jeg holder altså. Jeg glæder mig til det her. Og så kommer der frisk burrata på. Ej, burrata. Yeah. Jeg har bare trøffel derude af, ikke? Altså, og jeg elsker, at der ikke skal have rucola af den, hvor det røv på. Ingen pisse på, ingen skid, mand. Du har stadig den der helt røde trøffel, og så har du den lige fået lidt tilberedning, ikke? Og det gør jo altså ikke noget, at man lige får lidt opvarmning på og lidt smag på den der carpaccio. Se, pizza skærer på bordet, ikke? Det kunne alle pizzerier i verden lære noget af. En vanvittig margarita, vi fik derude, ja. Som jo er den helt, altså for mig, det største, man kan. Og det siger også noget om, hvad pizzerier kan, ikke? Præcis. Hvis en god margarita, så kan du godt begynde at bestille ned i kortet. Ja. Han rammer altså nogle smage, der er møg fede. Og man kan godt smage det noget, eller mærke det noget, der er blevet testet, fordi den er helt, den er stadig kold carpaccio, mm. Men den er ikke frossen. Det er lækkert. Og kæft, hvor smager det godt. Og så hele temperaturen i det, det er helt genialt. Fuldstændig perfekt. Ja, det er fucking frøende om. Ej. Så i betragtning af klokken, den er 10:15. Vil du ikke have en tak? Det er også mandag, ikke? Ja, mandag. Miami Vice. Miami Vice. Hvor er vi henne her? Pale Ale. Pale Ale. Det er min favorit. Den her? Ja. Snake Driver. Snake Driver. Snake Driver. Værsgo her. Vi har en Dark Side of the Moon og en Bullshit. Og der er vi ude i, vi er ude i trøffel, vi er ude i, hvad hedder det? Vi er ude i en, pork, en mayonnaise med brændt hvidløg og blæksprutblæk. Og så pulled pork, syltet rødløg og en sennepssalat. Det kan vi godt lide. Og så med mayo på, det tror jeg faktisk aldrig har smagt en pizza med mayo på. Nej, det fungerer egentlig, det fungerer egentlig okay. Så brød og mayo, ja. Ja, det plejer at fungere rimelig godt. Hvad med kameramanden? Skal han også tilbydes? Han er altså... Han skal holde hele dagen i hvert fald. Han flinkere mand, jo. Skal helst ligge på de der 400-600 kalorier i timen, ikke? I timen. Så har vi ham med hele dagen. Ja. Det er simpelthen så dårlig humør, altså. Så vil du ikke til at arbejde med. Går du sukkerkold? Hangry-type, ikke? Shit, det var godt. Ja. Altså, det var virkelig godt. Det er altså ikke bare dem, der sidder og fylder jer med alt muligt her. Altså, det smagte virkelig godt. Olie. Mayo. Eller, hvad hedder det? Hvad siger vi, han kan noget? Det smager godt. Endnu mere til min pointe før, det der med, at du føler, at det er et måltid, der er anrettet. Der er en, der har tænkt over det. Det hænger sammen i smagene. Det er altså, det eddermame lækkert. Altså efter Tribeca, så skal vi ind til Stefanos. Og Stefanos, det er et rigtigt Nørrebros samlingspunkt simpelthen, ikke? Og det kunne man godt mærke, da man kommer derind. Der var en milliard mennesker, der var på arbejde for det første, ikke? Og det var også sådan, altså sådan en lille familiebiks. Og det er Sønneke. Det er Tolkan. Tolkan. Og Ibrahim. Det er mig, hej. Det er dig. Velkommen til. Tusind tak, fordi vi må kigge forbi. Og jeg ved ikke, hvor meget I fik fortalt, men altså, vi er på udkig efter at finde nogle af de fedeste pizzasteder i hele København. Så I kommer med det rette sted. Vi er kommet til det rette sted. Og det er fantastisk, hvor mange mennesker I er på herinde. Vi har travlt i frokosttiderne, så... Ja, og I må endelig smide os til siden, hvis, det skal vi nok. hvis der bliver for travlt. Ikke? Hvad er det, I kan af specielle ting her? Jamen, vi kan lave pizza, sandwich, pasta, burger, god service og lave det hurtigt, ikke? Så vores sultne gæster ikke skal vente så lang tid. Ja, fantastisk. Og det er jo smukt at se en masse friske råvarer. Vi hørte også lidt om jeres mest solgte pizza. Den hed, hvad hed den? Nørrebros? Nørrebros favorit, den sælger jeg jo rigtig mange af. Ja. Kunne vi få lov til at være med til at se, hvordan I laver den? Og så, det vil jeg gerne. Og hvad er der på sådan en Nørrebros favorit? Der er tomater, ost, pepperoni, tomater, cherry tomater. Og så kommer vi lidt frisk mozzarella i og lidt basilikum med pesto og parmigiano. Ah, okay. Det lyder lækkert, man. Det lyder altså mega også lækkert. Godt. Ja. Katten nåede sig. Mm. Ej, det er lækkert, man. Sådan en søndagsbrød med tømmermænd, ikke? Der tror jeg, at det her er bedre end alt, hvad der findes i medicin, ikke? Ja, altså også bare, altså, der hvor vi sidder, ikke? Lige i hjertet af Nørrebro, du ved, tømmermænd ned og spise, sidde lækkert og så hyggeligt. Altså, den er også god, en tømmermænd. Men det er jo dermed,
at finde de der små steder, hvor man har lyst til at gå ned og sidde og spise sin pizza. Ja, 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 ja. I stedet for altid bare at hive den med hjem, ikke? Ja, og især Stefansgade jo, det er jo også en gade for sig selv jo, og det ja, ja. Er jo faktisk også den første gade i Danmark, der ender med at blive en grøn gade. Det betyder, at alle biler, der ikke kører på el, ikke må køre her snart. Jeg synes virkelig, at stemningen og energien her og sådan, altså... Jeg har bare lyst til at komme her hele tiden, altså det må jeg sige. Det, ja. Det, det, jeg kommer det, i hvert fald igen ret snart, det kan jeg love jer for. Det er vi glade for. Hvad var det, den hed? Nørrebros number one? Nørrebros favorit. Men den har efterhånden så mange navne, at vi ved godt, hvad folk mener, når de kommer og bestiller. Ja. Det er Nørrebros special, eller Nørrebros... Mozzarella. Ja. Den med frisk mozzarella. Ja. Vi ved efterhånden godt, hvad folk mener, når det er. Jamen skal vi ikke sige tusind tak på besøget? Vi takker, fordi I kommer og besøger os. Det har været så hyggeligt. Vi skal til Luca. Yeah. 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 Nå, nu sidder vi altså ude foran Lukas. Okay. Ja, men det er jo Lukas restaurant, ikke? Nej. Vi sidder ude foran Luca. Og vi glæder os. Ej, vi glæder os virkelig til at komme ind og smage nogle gode italienske pizzaer. Og jeg tror lidt, det er sådan lidt en blanding af de to steder, vi har været i dag. Jeg har ikke været før, altså. Men jeg må sige, forventningerne de er helt oppe. Altså. Og altså, der er blevet lavet masse research på det, og de har jo fandme fået, altså de har jo geniale anmeldelser, og de skulle være ret skarpe på rigtig italienske pizzaer, ikke? Autenticiteten, ikke? Jeg er spændt på, hvad der er råvarer derinde også, og hvad er det, vi arbejder med? Det bliver skidespændende. Jeg er spændt på at se køkkenet. Ja. Ja, skal vi bare komme ind og se hvad vi kan, altså? Det gør det. Skal det. Yes. Sagde du lige, vi skal se, hvad den kan? Ej, det håber jeg ikke. Ej, det bliver blevet til at lige tage om. Ja. How is it going? Very good, very good. Are you the head chef, owner? Yes, executive. Okay. It's even better, I think. Of course, executive. Yeah. How long time have you been here? It's 4 years now. 4 years? In Pizzeria Luca, yes. All right. The taking care of the old recipe, menu, yeah. Also the pizza menu and the antipasti. Yes, amazing, yeah. Amazing. But thanks for letting us in. And For a good welcome, usually I always offer coffee. I already had a couple. Amazing. Yeah. And of course, a real Italian restaurant has a proper coffee machine. Espresso for you, sir? Yes, please. Because it's the only one that I can make. Yeah, espresso is perfect. Perfect. We just talked about the oven, 450 degrees. You can cook a pizza in 180 seconds. Yes. That's quite cool. You want to try? Yes. Yeah. Well, what's the secret with this dough? First of all, one of the ingredients then is hide on the pizza is the temperature. Yeah. So everything is under temperature, and if we take the temperature as ingredients for the dough, we're gonna do other kind of journey of pizza dough. In this case, we rise in a cold temperature inside the walk-in fridge, mm-hmm. our dough, and then we're going to ferment. That's why you see all this black spot, then it's a sign of fermentation of the dough, and then we do another second bulk, yeah, in this shape in a bowl. Then we keep it here in this ambient temperature. Jeg synes han går til dejen, ligesom han går til alt andet med en ordentlighed, en seriøsitet, men også med en lidt løssluppen glæde. Altså ja. Lidt ligesom vi skal have en espresso først. Ja. Og når vi skal spise, så skal vi have et glas vin. Jeg har også bare sådan en fornemmelse af, at han kunne aldrig drømme om at sende en pizza ud, der ikke var altså 100% perfekt. Ej, jamen, jeg vil. Han var sådan en italiensk perfektionist. Ja. Men den bare altså du kunne bare mærke den viden han havde specielt om pizzadejen. Mm. Det var altså det var helt sindssygt. That's awesome. Hold lige at se den der, mand. Hvad siger du? Vil du se? Åh, kæft, det er flot, mand. Ja, nu skal jeg have gang i en spindehjul herovre. You need help? No. Well, do I need to spin it now? So you need help. No, I just win. You got fucking guy. You have to just... Yes, a little bit lift like this and get the caramelization done. And then you can spin. I can spin now? It's too early, right? Yes. A little too early. Okay. Yes. When you see nice color, like this is a hard bottom. Okay. And there is you can't make old. Yeah. Okay. Let's see that. Awesome. Awesome craft. Amazing. Ah, oh, look at that. That's so. I'm just so happy.
Man kan godt se, du har stået på pizzastationen. Du har de der pizzabevægelser. Jeg tror, man bliver... Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, I bliver fandme sat til at lave noget i dag. Det er godt at se. Ja, ja, det er lækkert. Jeg sætter så meget pris på det. Ja. Am I putting too much on now? If you like... If you like it, yes, it's good. Det er så diplomatisk svaret. Det var for meget, det kunne man høre i det svar der. Because now we have one more ingredients than this roasted potatoes. I'm a little angry, so I will eat two slices at a time. I like that. That's a sandwich, right? Because you know what? Was there a little glass of wine over there? You know what? You think you can smell it, but it's not open yet. So it's just a feeling. It's just a feeling. It's opening now. It's opening now. What we have today is a frappato. Mm? It's a very classic light wine from Alcamo. And it's a city of in Sicily. This one we have in the at the restaurant because it just remember me the lightest wine of summer. Where did you learn that recipe of the pizza dough? During the years. Yeah. And I understood there is not a recipe. The recipe is the place where you are. So for instance, another place in the city. Yeah, with the humidity and the temperatures and everything. Yes. So yes. You will get another recipe. That's beautiful, right? Yeah. Yes. Altså den her måde han forklarer om at pizza, det er ikke det samme. Jeg kan ikke give dig en opskrift, fordi i de her lokaler, der står solen sådan og månen sådan og humidity og altså ja. Det der med at hver opskrift skal udvikles til hver hus. Så han kan ikke give os en opskrift der passer til der hvor vi bor, fordi ham du bor på 4. sal, så går det slet ikke med det der, ikke? Altså jamen, det var simpelthen altså passionen. Den lyste bare ud af ham. Mm. Det var simpelthen, og så samtidig var han lidt kæk og lidt grineren og italiensk og sådan. Altså jeg synes bare han var guld værd. These combinations, I mean I have never had them in a pizza before, but it works so good with the acidity and the bitterness from the zest. Yes. Mixed with the fat cheese that just goes all the way, and then the crispy potatoes. It was just all over the place. So many different flavors. And this is really good. I'm very full. I'm very full as well. I'm blown away about this quality. I must say it's something really we learned today is just that it's all about the dough and keeping things simple. Thank you so much for letting us in and cooking some amazing pizzas. Thank you. Yeah, cheers. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. We definitely gotta come by Luca again. Thank you so much. Thank you. Amazing to meet you. Altså, jeg synes der er to slags pizzaer. Mm. Der er en pizza dagen efter. Ja. Med en kondivand, ja. Og så er der en pizza med et godt glas rødvin. Ja. Og den med det gode glas rødvin, der tror jeg skal på Luca eller på Tribeca. Men den dagen efter med en kondivand, som har mindst lige så meget værdi, der skal jeg på Stefanos. Ja, jeg er enig. Og så tror jeg også, det er vigtigt igen at huske, at vi skriver rigtig meget om Luca-pizzaen. Den fylder rigtig meget i medierne, og det er den vej, vi skal, og autenticitet og sådan nogle ting. Men lad os være ærlige, hvad tror I, der bliver solgt flest af? Altså, jeg tror, der bliver solgt flere salatpizzaer med forholdsvis billig pepperoni, end der bliver solgt pizzaer med importeret mozzarella, ikke? Selvfølgelig. Så det er også noget med at sige, hvad er det, folket gerne vil have? Og mad skal passe til forskellige mennesker til forskellige tidspunkter. Og det Præcis. Synes jeg egentlig, pizzamarkedet repræsenterer meget godt. Så der må bare ikke gå snopperi i det. Men jeg synes også bare, at pizzamarkedet er gået fra, i hvert fald da jeg var barn, der var det kun en takeaway-ting, som du tog hjem og ud foran fjerneren, hvor det nu også er blevet til en gastronomisk oplevelse, hvor du sidder og får et godt glas Barolo, og kan sidde et sted hele aftenen og få lidt antipasti og sådan nogle ting og sager. Ja. Og det synes jeg er helt fantastisk, at det lag ligesom er kommet på. Nu har vi fået 4 glas vin. Ja. Kan vi følge med på part 2, der kommer ud lige om lidt? Det skal vi godt. Ej, det har fandme været, det har været en fed dag. Sindssygt dag. Og nu har vi altså været igennem nogle forskellige ting og sager på de her programmer. Men jeg synes fandme, det har været sjovt at være ude. Og det der med det simple håndværk, om at være helt forbundet af, det synes jeg simpelthen har været fantastisk. Men jeg synes også det der med, at vi har besøgt 3 fuldstændig vidunderlige steder i København, som virkelig kan noget. Men som alle 3 har 3 forskellige indgangsvinkler. Ja. Der er selvfølgelig nogle fællesnævner med nogle gode råvarer og nogle ting, men det er stadigvæk forskellige rejser hen mod noget, som bare fucking lækkert. Altså. Ja. Det må jeg sige, det synes jeg er meget interessant. Ja, fantastisk. Så skal vi sige skål, og så må I lige huske på derude, hvis der er nogle pizzerier, som vi ikke har prøvet, som vi virkelig, virkelig burde have prøvet. Så skriv det lige ned i kommentarfeltet ned, for vi kommer nok til at køre en par 2 på et eller andet tidspunkt. Ja, vi kan meget godt lide pizza faktisk. Ja. Så vi tager gerne en tur for jeres skyld. Ja. Så skål, og tak for den her gang.
smager fucking godt, mand. Kan man godt køre efter sådan en her? Ja, du ved ikke to, så må du køre stadigvæk. Sådan ny sideways, mand. That is fucking amazing. Vi er simpelthen så passionerede omkring at lave sådan nogle rigtige serier, og det er ligesom første gang, vi har fået lov til det, og det vil vi rigtig gerne lave mere af, så det betyder utrolig meget for os, hvis du lige vil subscribe på kanalen og like den her video. Altså vi gør det selvfølgelig også for os selv, og få noget god mad, og for at lære lidt og sådan noget, men, altså, men mest af alt så gør vi det for jer, vi tager ikke penge for det eller noget, men det er meget, meget omfattende at lave en så stor serie, som jeg håber, I kan lide, så I må meget, meget gerne støtte os, alt det kan.